Hej. Jeg hedder Søren. Hej Søren. Er det dig, der skal klippes? Ja, det er det. Det er mig, der skal snakke med dig. Det lyder godt. Hvad vil du gerne have lavet? Jeg vil gerne have det farvet sort i siderne, og så er det afbladet eventuelt sådan hen ad hvidt op i toppen her. Ja. Det vil sige en hvid slags hanekam her, hvor det er sort i siderne. Ja. Det gør vi bare så. Jeg kan se rundt omkring, at der er kunst på væggene. Hvordan kan det være? Det er rigtigt. Det er, fordi jeg har en idé om, at jeg gerne vil have folk til at se verden, som den er. Og derfor så har jeg fået 6 forskellige malerikunstnere til at lave deres kunstværker på væggene. Ja. Fordi når du sætter 6 kunstnere op, så får du faktisk en hel verden af, hvordan den ser ud. Fordi 6 forskellige kunstnere, det viser, hvor mange forskellige mennesker der også er. Ja. Og et eller andet sted, der er der måske en, der kan komme ind og sige, jamen det der, det er flot, og det der kan jeg ikke lide. Mm. Og så siger jeg, jamen det er lige præcis det, det handler om. Men selvom du ikke kan lide det der, så respekterer du det andet, fordi det er her. Så folk, der ikke har respekt for andre, de går ud igen. Når det så kommer her, hvilken type hår vil det så have? Altså, er det forskelligt? Det er alle mulige slags. Jeg har ikke nogen typer eller noget, som jeg ikke kan klippe. Nå. Jeg har ikke nogen grænser. Det eneste, jeg har grænser, det er, hvordan folk opfører sig. Hvis folk ikke opfører sig pænt, så kan jeg hverken lave noget godt på dem eller tilbyde dem noget. Men nu når folk, det er jo ikke det andre frisører jo, altså. Den her er meget speciel. Ja. Der er mange frisører, som bare lige snakker om og alt det der munden på en anden. Hvordan gør du? Jeg har valgt blandt andet ikke at have nogen sådan sladderblade herinde. Og det er jo så atypisk i alle andre frisører, og det er ikke så meget for at være anderledes. Jeg tror bare, at jeg er, som jeg er. Tidt sker der jo misforståelser. Fordi at man skal gå ind og snakke om vind og vejr, og om alle andres problemer. Mm. Og så misforstår man faktisk, hvad man skal egentlig stå og lave af hår. Ja. Fordi lige pludselig så er tiden gået, og så har man ikke, mere tid til at snakke om, hvad de egentlig ønsker. Det er jo ligesom en ære at få lov til at gå ind og lave en ændring på folk. Ja. Og fremhæve den stil og den type, de er. Når du kan jo ikke selv klippe dig selv, hvor går du så hen, eller hvad? Når jeg skal klippes? Ja. Ja, det gør jeg selv. Du kan godt selv klippe. Er det ikke svært? Jo, lidt er det, og det ser heller ikke så godt ud i altid. Men det er jo lige meget. Altså, det er jo stadig mig selv, som jeg kan stå til ansvar for. Hvor meget koster for sådan en klipning? Klipper en farve for en herreklip, det er 450. Godt, Søren. Se her. Det, jeg tænkte på, det var allerførst den lyse, du gerne vil have her i midten. Ja. Som hanekammen. Der kan jeg gå ind og tage den her farve. Din asklys farve. Og den mørke vil jeg anbefale en, der er næsten lige før den sorte. Og det er denne her. Ja. Din naturfarve. Er det okay? Ja. Fint nok. Jeg har et budskab herinde, og det er karmaen. Og karma, det er det, vi har i os, som er det syvende sind. Og det syvende sind, det er nogle meget logiske sætninger. Det er faktisk de sætninger, som buddhisterne brugte for at lave deres bog i 1838, den første buddhistiske bog. Og det er de ord, som alle mennesker er født med meget logiske ord, som behandler andre, som du selv vil behandles. Og give og tage, men lad være med at tage, hvis man ikke kan give. Der er mange mennesker, der bare tager og tager og tager, uden at give tilbage. Ja. Og dårlig karma, det er, når man skal brokse over noget, man ikke har fået igen. Er du buddhist? Nej, det er jeg ikke. Jeg går ikke ind for ret mange tro. Jeg tror faktisk kun på én ting, og det er mig selv. Okay. Du klipper ikke negle og sådan noget? Det er mest hår? Det er mest hår, ja. Jeg har prøvet for sjovt at se en gang med mig, om jeg kan få lov at klippe noget kønshår. Men det... det slutter ikke. Det kunne jeg ikke rigtig få lov til.
Ej, okay. Ej, det ville jo også dumt at være slettet for noget. Præcis, ja. Fordi det er jo åbne steder, ikke? Og alle kan kigge ind, ikke? Og så skal man tænke på det. Det kommer også an på, hvem det er, ikke? Jo, det er klart, at man ikke skal udstille sig selv, ikke? Ja. Kasper, vi er ved at være færdige nu her. Nu skal Søren lige sidde i 15-20 minutter med farven. Ja. Og så tænkte jeg på, om du har lyst, nu har du jo set alle de kunstværker, jeg har herinde. Ja. Men har du ikke lyst til at lave et lille maleri heroppe? Jo, men det kan jeg da godt. Jeg synes, det blev meget godt. Vi må lige prøve at sætte håret en gang, så Søren lige kan vurdere, om han er glad for det eller hvad. Ja. Hvordan synes du det? Jamen, jeg synes, det ser pænt ud. Hvad ser du selv? Søren? Det ser rigtig pænt ud, eller hvad? Det er rigtig godt. Nu, apropos pænt, så... så er ordet pænt faktisk det eneste, man ikke må sige herinde. Ellers må man sige alt. Og det er ret sjovt faktisk, fordi der er ret mange mennesker, som siger, nej, hvor er det pænt. Ja. Og hver gang folk siger det, så skal jeg lære dem ud. Nå, okay. Men det er fordi, at ordet pænt i mine øjne, det er det samme som at sige, det er meget pænt, held og lykke næste gang. Ja. Hvis det ikke er godt nok første gang, så er det ikke godt nok. Nej. Så man må sige alt andet end pænt. Jeg har et nakkespejl, ja, for at folk kan se. Og det er meget smart med sådan et nakkespejl, fordi hvis jeg nu har lavet en eller anden lille fejl, så ved jeg, at det, så viser jeg det herfra i stedet for. Okay. Så på et eller andet tidspunkt, så spørger jeg Søren nok, kan jeg godt lige se nakken længere nede? Og så gør jeg sådan her, jo, værsgo. Og så har han set nakken. Ja. Men så har han ikke set den fejl, jeg har lavet heromme bag i. Ja, det kan okay. Der er altså ikke nogen fejl. Nå, okay. Men har du noget kommet til at lave fejl, eller hvad? Ja, det er meget sent, at lave nogen fejl. Det er rigtig flot. Du kan godt lide det hår. Er det sådan, det skal være? Ja. Jeg har forstået det rigtigt. Det er det. Ja. Jamen det er godt. Du ser ret pænt ud med det her. Det er jo selvfølgelig ikke det nye hår. Det er jeg meget glad for. Så er jeg heldig. Yeah. Ja. Du må have en god dag, og pas godt på jer selv, og god arbejdsløst, og ha' det godt. Tak, det er godt. Hej. Hej. Hej.